Hvordan har du det? I dag skal jeg præsentere livet til den rigeste svarte jenta i verden. Blue Ivy Carter, til trods for sin unge alder, er den rigeste jenta i verden. Og hun er ikke rig bare fordi forældrene hendes er multimillionærer, men fordi, til trods for sin unge alder, allerede ejer ejendommer, herskabshus, biler og en enorm mængde penge i banken. Av de millioner dollar som har givet henne titlen som verdens rikeste jente. Hun er datter av rapperen, producenten og forretningsmannen Jay-Z. En legendarisk rapper som var involveret i konflikter med Tupac Shakur, men også gjorde millionforretninger med ham før hans død, samt med sin bedste ven og senere sin fiende, Notorious B.I.G. Selvom disse to rapperne har gået bort, fortsætter Jay-Z og blomstre frem til i dag, og nytter når mange multimillionkontrakter sammen med kona si Beyoncé. Sammen har de en estimeret nettoformue på 3 milliarder dollar. Og takket være de ekstravagante gavene denne jente har fået, samt de intelligente investeringene til forældrene og deres forbindelser, har hun akkumuleret en imponerende rigdom. Blue Ivy er datter af to af verdens rigeste og mægtigste artister, som jeg allerede har nævnt. Moren hendes tjente penge i musikkarrieren sin, solgte over 200 millioner plader over hele verden. Noget, som gør hende til en af de mest vellykkede artister i historien. I tillæg gennemførte hun verdensomspændende turnéer, som samlede 500 millioner dollar, noget som gør det til en af de mest indbringende nogensinde. Hun ejer sine egne selskaber og er ejer af klædesmærket Ivy Park, i samarbejde med Adidas værdsat til 1 milliard dollar. Hun har også investeret i ejer ejendommer i Malibu, New Orleans og Houston, værdsat til over 150 millioner dollar. Faren hendes er aktionær i selskabene Uber Tidal, en strømmetjeneste, og Rock Nation, et underholdningsselskab. Hun har også et herskabshus i Los Angeles, værd 200 millioner dollar, en af de dyreste i byen. Men hvorfor fortæller jeg dig dette? Siden jentas fødsel har forældrene hendes sikret hendes økonomiske fremtid ved at oprette flere fond for Blue Ivy, estimeret til en total på 500 millioner dollar. Disse fondene er investeret i aktier, obligationer og ejendommer og sikrer væksten af hendes formue over tid. Det er rygter om, at Blue Ivy har helsekontorer med indledende indskud på 10 millioner dollar, som genererer betydelig årlig rente. Ja, dette jente blev født i 2012, er 13 år gammel og har allerede lånt 10 millioner dollar til bankene. I tillæg har hun fået dyre gaver helt siden hun var en baby. Før hun blev født, fik hun utrolig værdifulde gaver fra forskellige venner af faren sin. For eksempel fik hun en diamantkæde til en værdi af 80.000 dollar, givet af hendes farfars mor, Gloria Carter. Hun fik også guld og diamantyreringer fra lommebogen, værdsat til 50.000 dollar. I tillæg fik hun et originalt Banksy-maleri til en værdi af 1,5 millioner dollar, som forældrene hendes købte for at dekorere rummet hendes. Hun har også en samling af sjældne liker og begrundede udgaver, værdsat til 200.000 dollar. Og selv om det ikke er bekræftet, er det rygter om, at forældrene hendes købte en ejendom i Hamptonene i hendes navn, værdsat til 10 millioner dollar som investering for hendes fremtid. Faren hendes fik også bygget et liggehus med vindmøller i hagen hendes og en mini Bugatti-bil for åkøre, når hun blev lidt ældre. Og pengestrømmen fra forældrene hendes stopper ikke der, da de til og med købte dyre smykker for at fejre hendes ankomst. Hun fik en babypulserer, guld og platinarangler med diamanter og leker fra Tiffany & Co-mærket, sammen med et diamant og 24 karat guldombånd. Selvom hun er mindreårig, har denne jenta genereret indtægt gennem sin deltagelse i kunstprojekter. Stemmen hendes blev fremhævet i sangen Blue fra Beyoncés album Lemonade, noget som gav hende ophavsrettigheder. I tillæg fik hun en Beat Here Award for sin deltagelse i Brown Skin Girl, en sang som har nået millioner af strømminger på platformer. Hun har også markeret sin tilstedeværelse på arrangementer som Grammy Awards og MTV Video Music Awards, og har dermed opretholdt sin offentlige profil og øget sin værdi som kendis.
Forældrene hendes har til og med registreret flere varemærker i hendes navn, noget som antyder, at Blue Ivy kan lancere sin egen produktlinje i fremtiden med mærket Blue Ivy Carter på klæder, leker og kosmetik, noget som kan give hende millioner i indtægter og licensieringer. Hver offentlige optræden eller brug af hendes billede i reklamekampagner har tjent mere end $10 millioner på grund af hendes enorme popularitet i USA. Selv om Blue Ivy fortsat ikke har kontrol over sin formue, har forældrene hendes sørget for, at hun får tilgang til førsteklasses uddannelse. Dette inkluderer en privat skole i Los Angeles, bare tilgængelig for døtre af politikere eller ekstremt rige personer på grund af den årlige skolepenge på over $50.000. Forældrene hendes har også etableret en uddannelsesfond på $10 millioner for at dække hendes universitetsstudier og efteruddanning. I tillæg går det rygter om, at de har skaffet en ejendom i Hamptons i hendes navn og bygger en villa i Bel Air, værdsat til $20 millioner med alle mulige faciliteter, inkluderet et privat kino, sportsfaciliteter og underholdningscentre med boldbassiner og sklier for at sikre barnas moro. Huset vil være udstyret med hejser, marmorvægger og detaljer i 24 karat guld for at give en ekstremt luksuriøs atmosfære. Imidlertid går hendes ekstravagante livsstil ud over det, som er nævnt. Blue Ivy lever et levestandard, som de fleste bare kan drømme om. Hun rejser ikke som en vanlig person. Den 12 år gamle Jenta har eksklusive transportmidler, inkluderet private fly. Familien har en Bombardier Challenger 850 til $40 millioner for internationale rejser, med specielt tilpassede skinsætter, højdefinitions tv og luksuriøs interiørdesign. Når de trænger mere plads, lejer de en Gulfstream G650, en af verdens dyreste private jetfly, med en lejekostnad på $10.000 per time. For ferier til søs bruger hun Jet Galactic Star, værdsat til $100 millioner, med en længde på 65 meter, 6 lugarer, observationsterrasse, jacuzzi og helikopterdæk. I tillæg har de lejet Jet Eclipse, et af den russiske magnaten Roman Abramovich, værdsat til $1,5 milliarder for specielle rejser. Jenta drager også til skolen i en Rolls-Royce Phantom, ledsaget af flere sikkerhedsvagter. Denne $500.000 dyre Rolls-Royce er familiens favoritbil for bykøring, med massageseter, LED-stjernetak og et tilpasset lydsystem. I tillæg ejer hun en unik luksusbil i verden, en Maybach Sledo til en værdi af $8 millioner, købt som investering og for familiens brug med V12-motor og futuristisk design. Hun har også en Tesla Model X for mere praktiske rejser, en luksus elbil værdsat til rundt $120.000, en af de mest miljøvenlige alternativerne for familien. Dette er bare nogle få af Blue Ivys rigdommer, en af verdens bedst klædede jenter, med en garderobe, som inkluderer plagg fra anerkendte designere som Gucci, Balmain og Alexander McQueen, skræddersyet og med priser, som varierer fra $10.000 til $50.000 per plagg. Hun har eksklusiv sæt fra Dolce Gabbana og Fendi med tilpassede detaljer, som hendes navn bryder de guld. Hun har også nogle par sko fra Christian Louboutin, kendt for sine røde såler med priser over $1.000 per par, og støvler og ballerinasko fra Star Wars Man og Golden Ghost, værdsat til $500. I tillæg har hun en Hermes-væske, inkluderet den kendte Birkin-modellen, med priser mellem $20.000 og $100.000, og solbriller fra Cartier og Chanel med priser rundt $3.000. Smykkesamlingen hendes kan måle se med mange voksne kendiser, med en halskæde med ædelstener værd $80.000, givet af bedstefaren på farssiden Gloria Carter, da hun var baby. Har Cartier guld og diamantanhæng til en værdi af $50.000 og en begrænset udgave Rolex-klokke, som er værdsat til $25.000, modtaget på hendes 7. bursdag. I tillæg har hun et imponerende udvalg ligger. For bursdagsfesten hendes arrangerede forældrene hendes en tematisk hændelse med overdådig dekor, hvor de inviterede kendiser fra eliten og havde live-optrædener, totalt ca. $200.000.
Familien hendes ejer en herskabsbolig til en værdi af $200 millioner med 12 soverum, privat kino, olympisk størrelse bassin og topmoderne træningsstudio. De har også ejendom i Hamptons til en værdi af $10 millioner, brugt som feriebolig med privat tilgang til stranden og en have på over 2 hektar. De har skaffet sig en lejlighed i New York, en penthouse i Tribeca til en værdi af $50 millioner med panoramaudsigt over byen og interiørdesign udviklet af en anerkendt arkitekt. Hun får undervisning i piano, ballet og ridning med private instruktører, hvis gebyrer overstiger $1.000 per time. Familien arrangerer også uddannelsesrejser til steder som Paris, Tokyo og Dubai, da Blue Ivy besøger museer, kunstgallerier og historiske monumenter. En af de mest betydningsfulde investeringer til denne 12 år gamle jenta var en Steinway & Sons flygel til en værdi af $150.000 brugt til musikteamene sine. Dette pianoet var en gave fra Beyoncé for at stimulere interessen hendes for musik. I tillæg til at bruge penge på luksusmærker har dette også inspireret barnekollektionerne til Gucci og Fendi. For eksempel bar hun en kjole på Grammy Awards, som blev kopieret og solgt i luksusbutikker takket være hende, og skabte samarbejdet som 12-åring med Gucci. Hvem klarede dette? Hun klarede også at samarbejde med designere som Stella McCartney og Dolce & Gabbana, og skabe eksklusive plak for hende, som senere blev til trender. Bildene af Blue Ivy, som er postet af forældrene hendes, får millioner af interaktioner på Instagram. En kjole hun bar på en familieselskab blev søgt over 500.000 gange på Google i løbet af 24 timer, og blev omtalt i modemagasiner som Vogue og Harper's Bazaar, hvor hendes stil og indflydelse på barneklædsbranchen bliver analyseret. For Blue Ivy er ikke bare datter af Beyoncé og Jay-Z, men er også en del af en familiearv, som inkluderer indflydelsesrige bedsteforældre og onkler. Gloria Carter er hendes bedstemor, og har været en vigtig skikkelse i livet hendes, kendt for sit aktivisme inden for LGBTQ+-samfundet. Hun har også deltaget på veldedighedsarrangementer med bedsteforældrene sine, hvor hun har lært betydningen af at hjælpe de trængende. Onkelen hendes Sloan Scholes, Beyoncés bror, er en anerkendt kunstner og designer. Han har deltaget på arrangementer organiseret af Solange som modevisninger og kunstgallerier. Hun har også onkler, som er fremadstormende skikkelser i underholdningsbranchen, noget som styrker hendes forbindelse til branchen. Forældrene hendes har givet donationer i Blue Ivys navn til organisationer som Black Lives Matter, Save the Children og The Sean Carter Foundation, grundlagt af Jay-Z for at støtte uddannelse for unge i nød. På bursdagene beder familien vanligvis om donationer til veldedige formål i stedet for gaver. Og Blue Ivy har deltaget sammen med forældrene sine på arrangementer som marcher for borgerrettigheder og veldedighedsgallaer. I tillæg har forældrene hendes etableret en investeringsfond i hendes navn, som inkluderer aktier i teknologiselskaber som Uber og SpaceX, værdsat til over $10 millioner. Blue Ivy har vist interesse for musik og film. I fremtiden er det sandsynligt, at vi vil se hende i projekter som album eller filmer produceret af forældrene hendes, Beyoncé og Jay-Z. I 2020, under et besøg til landet med familien sin, blev Blue Ivy udnævnt til prinsesse af Nigeria som anerkendelse for hendes kulturelle indflydelse og tilknytning til sine afrikanske rødder. Har flere kæledyr inkluderet en Cavalier King Charles Spaniel, værdsat til $5.000. Stuen har et personligt bibliotek med over 500 bøger, mange af dem sjældne udgaver og signet af kendte forfattere, værdsat til over $100.000. Nytter eksklusive teknologiske enheder, som en iPad Pro tilpasset med navnet hendes graveret i guld og en PlayStation 5 modificeret med luksuriøse detaljer. I tillæg til at have et Banksy-maleri købt for $1.500.000, har hun også en kunstværk af Michael Basquiat værdsat til $5 millioner. Fra en tidlig alder lærte forældrene hende at sætte pris på kunst,
og tok hende med til anerkendte gallerier og museer som Louvre i Paris og Metropolitan Museum of Art i New York. Blue Ivy har allerede deltaget på udstillinger, opretholder et svært sundt kosthold baseret på økologiske matvarer og supermat som quinoa, kål og gojibær. Familien har personlige kokker, som lærer næringsrige måltider for hende, tillader hende at deltage i matlagingen for at lære om ernæring og kulinariske færdigheder. I tillæg deltager hun på ridetimer i en privat klub med tilgang til heste af høj værdi, værdsat mellem $100.000 og $1 million hver. Hun deltager også på private balletforestillinger ved eksklusive akademier sammen med nære familiemedlemmer og venner. Men sikkerhedssystemet til den jenta er på et andet niveau. Det er som om de passer på en præsident. Hun har et team med privatsikkerhed, som følger hende overalt hele tiden. Både hjemme, på rejser, ved offentlige arrangementer og til og med på skolen. Har et team med stærkt trænte livvagter. Mange af dem er tidligere militære eller krigere. Faktisk er det nogen, som er tidligere agenter for specialstyrker. Disse vagterne er med hende 24 timer i døgnet, 7 dage i ugen. Rygterne indikerer, at den årlige kostnaden for din personlige sikkerhed overstiger $1 million. Når du deltager i arrangementer som Grammy Awards eller familiefester, samarbejder sikkerhedsteamet dit med arrangementets arrangører for at sikre din beskyttelse. Dette indebærer gennemgang af gæstelisten, adgangskontrol og tilsyn med overvågningskameraer. Teknologien spiller en afgørende rolle i beskyttelsen af Blue Yeti. Forældrene dine har investeret i topmoderne sikkerhedssystemer for hjemmene sine og transportmidler. Familiens ejendommer er udstyret med højopløselige overvågningskameraer, bevægelsessensorer og alarmer, som er direkte koblet til private sikkerhedsselskaber. Faktisk har herregården din, værdsat til $200 million, et sikkerhedscenter med skærmer, som overvåger alle områder af ejendommen i sandtid. Ejendommene er omgivet af elektriske gærder og strategiske bevægelsessensorer. Disse systemer er koblet til et overvågningscenter, som responderer på sekunder. Rygterne siger, at familien bruger droner med varmekameraer for at overvåge omgivelserne til ejendommene sine, specielt under utendørs arrangementer. I tillæg har de flere pansrede køretøj, fra en Cadillac Escalade til modificerede præsidentbiler med B7-niveau bevæbning, det højeste tilgængelige for civile. Disse biler er i stand til at modstå angreb med højkalibervåben og eksplosiver, fra frygtelige rifler til granater. Kostnaden med at udstyre et køretøj i denne kategorien overstiger $500.000. Med tanke på, at en Rolls-Royce Phantom, værdsat til $500.000, ender op på $1 million, kan vi konkludere med, at våbnene er ekstremt dyre. Familien har også et privat jetfly, en Bombardier Challenger, udstyret med sikkerhedssystemer, som spænder fra overvågningskameraer til et antimissilsystem for at undgå potentielle terrorangreb. For øvrig gennemfører sikkerhedsteamet til Blue Ivy grundige inspektioner før hvert fly, med sigte på at sikre fraværet af lufttrusler, siden det er risiko for at blive mål for bombe eller bortføringsforsøg når som helst. Skolen hun skal gå på overvåges af væbnede vagter og overvågningssystemer 24 timer i døgnet. Kun autoriserede personer har tilgang, og forældrene må give besked i god tid om besøg. Det går rygter om, at Billions og JC har doneret $1 million til skolen for at forbedre sikkerhedsopstillingen. I nødstilfælde har familien detaljerte beredskabsplaner for at sikre Blue Ivys sikkerhed. Alle familiens ejendommer har forhåndsbestemte evakueringsruter og flugtkøretøjer klare til brug, hvis det skulle opstå trusler. Ved offentlige arrangementer følges de af et stort antal politifolk og ambulancer, klare til raskt at svare på enhver hændelse, med sigte på at blive medlemmer af milliardærklubbene.